Som leder, der har du god grund til at interessere dig for dine medarbejderes grundlæggende behov, når du skal lede dem igennem forandringer. For at du kan få dine medarbejdere til at følge med, føle sig trygge, være en del af forandringen og hoppe on board i den, så er det vigtigt, at du hjælper dem med at føle sig trygge, føle sig hørte, føle sig en del af forandringen. Og det er også vigtigt, at du undgår at aktivere deres frygtcentre, som vil gøre, at de tænker, åh nej, den her forandring kan jeg ikke være med på. Det kan jeg ikke levere op i, eller det føler jeg, det er for usikkert for mig. Hvis de kommer til at opleve det, så vil de nogle gange trække sig tilbage. De vil give modstand og sige, det her vil jeg ikke med på. Og andre vil tænke, jamen jeg kan slet ikke følge med til det her. Derfor er det vigtigt, at du som leder er bevidst om dine medarbejderes enkelte menneskelige behov. For at hjælpe dig med at blive bevidst om det, for det er et stort område, og der er mange ting at fokusere på, så har jeg en model med til dig med 5 vigtige menneskelige faktorer, som du skal tage højde for. Det er en model, der hedder SCARF-modellen. Det er et akronym. Hvert bogstav står for et behov. Det første behov i SCARF-modellen, det er S, som står for status. Status. Hvis mennesker føler, at de igennem forandringen mister status, fordi nu kan de ikke levere på samme høje niveau, som de er vant til at levere på, så vil de måske være skeptiske til at følge med. For hvad nu, hvis de andre finder ud af, at jeg ikke er god til det her? Eller når vi kommer på den anden side af forandringen, at jeg ikke kan lykkes med at levere på samme høje niveau, som jeg gør nu? Så vil de måske føle sig truet. De vil i hvert fald ikke have lyst til at følge med, fordi de tænker, åh nej, det kan være, at jeg mister status. Det andet behov, C'et, det står for certainty, sikkerhed eller usikkerhed. Med forandringer, der kommer der selvfølgelig usikkerhed. Det oplever vi alle sammen. Og der skal du kunne hjælpe dine medarbejdere med at håndtere den her usikkerhed og sige, ja, der kommer til at ske nye ting. Men nej, du er ikke alene. Jeg hjælper dig. Vi går som team. Vi går som organisation. Der er nogle ting, der er usikre. Jeg vil have din bedste interesse som min interesse. Og jeg er her for at hjælpe dig sikkert igennem forandringen. Så vil de have lettere ved at følge dig igennem forandringen og give medejerskab og følgeskab i forhold til den. Det tredje behov, A, står for autonomy. Og autonomi på dansk, som står for frihed. Medarbejdere, de elsker friheden. I hvert fald mange af dem. Friheden til at træffe beslutninger. Frihed til at gøre en opgave til deres egen, sætte deres eget præg på den her opgave. Det vil være en kæmpe hjælp for dem, hvis du kan lykkes med at give dem frihed. Så når du planlægger forandringer, så pas på med at planlægge det for tæt, så de ikke har nogen medbestemmelse. Pas på med at blive for meget af det, som vi kalder en mikromanager, der går ind og bestemmer det hele. For der vil være nogle af dine medarbejdere, som tænker, det vil jeg simpelthen ikke være med til. Jeg vil have mere frihed. Men medarbejdere er forskellige. Nogle elsker meget frihed. Andre kan bedre de rammer. Så går vi videre til R'et i SCARF. R'et, det står for relatedness, eller det her med at være relateret til. Det handler om det grundlæggende psykologiske behov at føle sig tilknyttet til. Hvis jeg føler, at jeg passer ind i organisationen, hvis jeg føler, at jeg kan se min rolle ind i den her forandring, hvis jeg føler, at jeg hører til, jeg er sammen med nogle mennesker, som jeg er trygge hos, som ønsker det bedste for mig, så vil det være nemmere for mig at gå igennem en forandring, også selvom den er stor usikkerhed. Så for at møde det her behov, så skal du kunne fortælle en fortælling om, at vi går sammen, og sammen finder vi ud af det her, så skal vi nok kunne klare usikkerheden og alle de andre udfordringer. Det sidste menneskelige behov, som du skal være bevidst om, kan fylde rigtig meget hos nogle medarbejdere, og det er særligt hos nogle særlige medarbejdere, at det fylder. Det er F'et, som står for fairness, retfærdighed. Nej, det her, det er simpelthen ikke retfærdigt. Det kan du godt glemme. Det får du mig ikke til at gøre. Det er nogle af de sætninger, vi nogle gange hører. Når du hører de sætninger, så skal du tænke, hov, er der noget i min forandring, der ikke er retfærdigt? For så kan det være med til at skabe støj. Så kan du måske gå ind på et individniveau og snakke med den enkelte medarbejder og sige, okay, jeg kan høre, at du føler, at det her er uretfærdigt. Hvordan kan jeg hjælpe dig med at gøre det mere retfærdigt? Eller kan vi hjælpe dig i forhold til nogle af de andre ting, så du stadigvæk har lyst til at følge med og give medejerskab og følgeskab på det her projekt? Det var de 5 forskellige menneskelige behov. Når du sidder over for en medarbejder, kendt til deres profil, kendt til deres grundlæggende behov, hjælp dem til at se, at de fleste af deres behov er mødt eller vil blive mødt igennem den her forandringsproces. Og der, hvor du ikke kan garantere det, der, hvor du ikke kan hjælpe dem, så sig til dem, jeg forstår godt, at du er udfordret på det her behov. Jeg vil gerne hjælpe dig med at komme igennem det her forandring. Har du lyst til at gå sammen med mig?